Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne taske fra Rieger. Her har vi fat i en supersmart skuldertaske, lavet i sort imiteret skind med gode detaljer på her foran. Der er både noget slangeskinsagtigt, og der er en lynlås, en pyntet lynlås. Vender vi den om, kan vi se, at der er en lynlåslomme her om bagpå. Ellers er det en lidt flad model her fra siden, men den har alligevel en lidt dyb bund, så der kan godt være noget nede i. Den hænger flot, når den er over på hoften, fordi den har den her skrå lukning der heroppe foran. For at komme ind i tasken, er der lynlås i toppen, indvendigt et stort rum, hvor der er lynlåslomme på den ene side og små lommer på den anden side. Hanken her kan reguleres, og man kan have hænderne fri. Har du lyst til at vide mere om tasken, så spørg mig eller kig forbi.